For mange år siden fik Danmark sit tv-signal. Og det har givet os en masse gode oplevelser. Kan du huske, da Vilfort scorede? Da Armstrong landede på månen. Og da Mary sagde ja. Men den 31. oktober 2009 er det slut. Det gamle tv-signal til antenner slukkes. Men heldigvis har vi fået et nyt og bedre signal med mange flere muligheder. Skal du gøre noget? Læs mere i den folder, du snart modtager med posten. Det nye tv-signal. Vi skal alle kunne se tv.